Emnet for i dag er den moderne hjerneforskning af de psykiske lidelser, især de sværeste psykiske lidelser. Det er et fantastisk spændende område, hvor der er sket revolutionerende ny viden, som har ændret den måde, vi behandler og opfatter psykiske lidelser på i dag. Men inden jeg går i detaljer med det, så vil jeg lige lave et kort historisk tilbageblik, for man kan ikke forstå nutiden uden at have et vist historisk perspektiv. Det hospital, jeg kommer fra, blev opført i 1852, nu hedder det Aarhus Universitetshospital i Rigskov. Men det var et stort hospital, hvor man behandlede de allermest psykisk syge mennesker, som ikke kunne klare sig alene i samfundet. Og jeg vil give et konkret eksempel på en meget kendt, det er faktisk vores allermest kendte patient, Overtashi, som har fået opkaldt et museum efter sig, og som var en stor kunstner. Men han øh, tog til udlandet, og 31 år gammel kom han tilbage og havde der udviklet en sindssygdom, der gjorde, at han blev indlagt på psykiatrisk hospital. Og som I kan se, han boede der i 56 år, indtil han døde. Og det var karakteristisk, når man fik de svære sindslidelser, som desværre debuterer tit tidligt i livet. Skizofreni, 18 år gammel, nogle gange før, jamen så tilbragte man hele livet på et psykiatrisk hospital. Det var vilkårene på de gamle asyler. Man kan ikke få indblik i sindssygdom ved at kigge på kunst. Men man kan måske alligevel godt tillade sig at få at sige, at ved at kigge på nogle af Overtasis malerier, kan man måske se, at omverdenen, når man er sindssyg, er anderledes. Man har oplevelser, der ikke deles af andre. Man kan høre stemmer, man kan se syner, man kan føle sig forfulgt af i moderne tid ville det være som mafiaen måske, eller kongehuset, eller efterretningstjenesten. Og det gør at det er svært at leve sammen med andre mennesker. Og det kan man måske med lidt indsigt og lidt god vilje øh, godt læse lidt af disse billeder. Men man kan ikke stille diagnoser ud for kunst, det vil jeg dog gerne straks sige. Hospitalet var blevet oprettet efter et stort afhandling, som Uh, Har Selmer lavet i 1846, der hed Almindelige grundsætninger for dårvæsenets indretning. Og uh, det var en revolutionerende ny behandling, fordi indtil da havde psykisk syge mennesker levet under ganske uhyggelige forhold. Uh, og han redegjorde nu for sine tanker om, hvordan man skal behandle de sværeste sindslige. Og det mente han, han kaldte den afsindige dengang at det skulle være på landet med ro og hvile og lægemle pleje. En smuk egen, og derfor ligger nogle af de gamle asyler i nogle af de smukkeste steder i Danmark. Og så skulle man være borte fra familien, for det var alt for belastende at leve sammen med familien. Og så skulle det være en lægelig behandling, fordi han var ikke i tvivl om, at det var sygdomme. Der havde været mange opfattelser af det, sådan mere overtro, om det kunne være besættelse eller noget andet, men han var ikke i tvivl om, at det var øh, sygdomme, og han var også moderne ved at sige, at man skulle behandle hurtigt. Han lavede det, man kalder en moralske behandling. Det var ikke ham, der opfandt den, for det har man lavet i Frankrig, eller foretaget i Frankrig i meget lang tid, i de foregående 40 år. Men det var et, kan man sige, et opdrag til systemet. Man skulle prøve at leve så naturligt som muligt, og det skulle være ledet, som han skrev, af humanitet, fornuft, kærlighed, alvor og fasthed. Så man tilstræbte, at de psykisk syge skulle leve så normalt liv. Så muligt. Og det han sagde, at frugten vil være sjæls ro og tilfredshed. Men øh, helbredelse var der jo ikke tale om. Det var jo at give dem det, vi kunne kalde et værdigt liv. Og der skulle gå hele 100 år, før der sker noget virkelig væsentligt nyt i behandlingen. Selvfølgelig skete der forskellige ting, man blev bedre til at diagnostisere. Der var også anden form for fremskridt. Men man kan ikke sige, at det sådan var revolutionerende ny behandling. Og det sker så pludseligt relativt kort øh, i 50'erne, starter lidt før i 1949 øh, bliver man opmærksom på, at der er et stof, der hedder lithium, som findes i naturen, som kan have en stemningsstabiliserende effekt. Og det var vigtigt for en masse patienter, der led af svære maniske faser og depressive faser. Og her kom der så et lægemiddel, der kunne virke mod det. Og de Psykotiske symptomer, de sindssyge symptomer, altså hallucinationer og vrangforestillinger, det kunne man nu behandle med et stof, der hed klorpromazin. Angstdæmpende stoffer fandt man også. Den svære, voldsomme angst, der var, kunne få folk til at tage sig af dage, kunne man nu også behandle medicinsk. Og de meget svære depressioner, øh, som jeg kommer tilbage til senere, der var der et lægemiddel, der hed imipramin, der var revolutionerende. Og det interessante var, at det her, det fandt man ved tilfældet. Fuldstændig nogenlunde svarende, som da, man, da Alexander Fleming fandt penicillinet. Det var et tilfælde, man fandt det, og det var lige ved, at hele den viden var gået tabt. Men for at give et helt konkret eksempel på, hvad det betød, så har jeg taget et billede her. Min forgænger i faget, Mogens Skov, er verdenskendt, fordi han var den, der gjorde mest for at udbrede kendskabet og accepten af lithium som et vigtigt stof. Og det, I kan se heroppe, det er et mønster, men der står nogle tal 1960 til 1968, og så er der nogle linjer her, hvor der på venstre side her er en masse sorte og skraverede pletter, og på højre side en ret linje. Og hver, af det her, hver linje aftegner en patients stemningssvingninger i den pågældende periode. Der kan jeg se, at der er en patient, der har mange stemningssvingninger. Og det man nok kan se, uden at lave hverken statistik eller indviklet grafik, at alle de skraverede og mørke områder er til venstre i figuren. Til højre, der ser I en lige streg med enkelte prikker dog, skraverede områder. Og det var, da de blev sat på lithiumbehandling. Og det betød, at alle de mennesker, hvis liv har været et helvede på grund af stemningssvingninger, nu slap for disse stemningssvingninger. Og det var jo i sagens natur et terapeutisk sensation. Men desværre, trods de store fremskridt, er det ikke alle patienter, der får så gunstigt et, et forløb. Men dengang var det en fuldstændig revolution, at man kunne normalisere tilværelsen på den måde ved hjælp af et kemisk stof. Og det fik selvfølgelig folk til at sige, hvordan kan lægemidler da påvirke hjernen? Og det var nu et spørgsmål, som ikke var let at svare enkelt på, for hjernen består af mere end 100 milliarder celler, der har forbindelse indbyrdes. Og øh, man måtte også igennem meget lang tids forskning, på mange niveauer før nogen af forklaringerne kom. Og en af de vigtigste forklaringer der dukkede op på det tidspunkt og var efterhånden velt dokumenteret er at her her en hjerne med panden og nakken. Og her er det skematiseret lidt, og man kan se at der er nogle nerveforbindelser, og så står der dopamin og serotonin. Man opdagede at der var nogle signalstoffer i hjernen, øh, som var virkede på forskellige måder. Og øh, nogle vil sige, jamen hov, er det ikke den samme tegning tre gange? Nej, det er en nervecelle, der fører impulser fra en del, fra den afslutter sit forløb, og så starter en ny celle her, og der går det elektrisk signal ned, og via en kemisk fabrik dannes der nogle små neurotransmitter, hedder det, som fører informationen videre og påvirker nogle særlige receptorer. Og det, jeg har skematiseret her, det er en dopamin, Neuron og et serotonin, og der er så en tredje norderalin. Og det, man så opdagede i denne forskning, det var, at lægemidlerne gik ind og påvirkede på en bestemt måde. Antipsykotika gik ind og påvirkede dopamin, og antidepressiva påvirkede især serotonin, men også noradrenalin på en lidt anden måde. Det er meget indviklet, og der forskes voldsomt i det i dag, og man ved utrolig meget om det på det molekylære niveau, men princippet øh, er tegnet her klart. Og så kan I se, at der står også noget andet, noget, der står kokain og amfetamin man opdagede også, at rusmidler gik ind og påvirkede disse processer. Og det var ekstremt interessant, fordi man vidste, at et stof som kokain kunne give sindssygdomme og amfetamin for den sags skyld. Det vil sige, at man havde nogle teori, der både kunne forklare, hvorfor der opstod sindssyge symptomer, og hvorfor de kunne behandles med lægemidler. Og det blev den kemiske teori, der sagde, at der er noget galt, når vi siger det meget populært i hjernens kemi, i hjernens signalstoffer. Og det kom til at dominere forskningen i meget lang tid, og er stadigvæk, vil jeg nok sige, måske den bedst dokumenterede øh, teori, vi har, og også den, som medicinalindustrien arbejder meget ud for, for at lave nye lægemidler. Men det er ikke så let at finde ud af at forske hjernen, fordi tidligere var det jo også rent faktisk sådan, at hvornår kunne man begynde at undersøge hjernen hos mennesker? Ja, det kunne man, når de var døde, og så man kunne tage den ud, når de havde givet tilladelse til det, og så kunne man undersøgte hjernen, og det gav der også en hel del viden. Men det var jo lidt, sådan lidt begrænset, hvor tit man kunne ikke genundersøge patienterne rigtigt. Det ville jo være lidt vanskeligt. Og det, der nu sker, er, at der kommer nogle teknologiske fremskridt. Her står en af vores yngre forskere, Rikke Dalby, ved en scanner. Der er lavet mange forskellige scannere. Men det, der er interessant, det er, at man på en måde der ikke gør ondt på patienterne kan gå ind og undersøge hvordan hjernen arbejder dens funktion og dens opbygning dens struktur. Og det man kan se oppe til højre øverst det er nogle række det er nogle farvede områder der siger noget om de forskellige områder. Her har vi næsen og nakken og så siger det farverne noget om intensiteten af hvor meget stofskifte, hvor meget blodgennemstrømning øh, hjernen kræver øh, i de områder. Og der kan man elektronisk lægge snit ind, fuldstændig som i foregående tegning på den rigtige afdøde hjerne. Så kan man elektronisk lægge snit ind og se hjernen på alle mulige niveauer, og det skal jeg give flere eksempler på. Og det var jo en revolutionerende teknologi, der gjorde det muligt at studere det der havde været så svært at studere, nemlig hjernen. Og det man selvfølgelig også kastede sig over øh, i særlig grad var at finde ud af, jamen, hvordan fungerer hjernen normalt. Nu er det jo sådan at i psykiatrien de symptomer mennesker kommer med, det er jo mentale symptomer først og fremmest, altså psykiske symptomer, noget de selv oplever og fortæller om. Og det her man hele selve det kan man ikke studere ved så naturvidenskabelige metoder eller biologiske metoder. Men det kunne man faktisk godt, i hvert fald i en vis udstrækning. Og her er det fra et andet studium, en af vores yngre forskere, Barbara Ravnkilde, har lavet, hvor man så på en særlig opmærksomhedsundersøgelse, hvor patienterne skal lave, en, eller personerne, for det normale, skal lave en opmærksomhedstest. Og det I kan se, det er, at der kommer aktiveringer i et meget afgrænset område af hjernen. Her har vi fortil, panden og nakken men meget tydeligt. Det vil sige, at der er nogle områder, som varetager opmærksomhedsfunktionen. Og det er bare for at give et eksempel på, hvordan man så har kunnet arbejde øh, videre i forståelsen af koblingen mellem vores indre psykiske liv, om man vil, og hjernens funktion. Og her et andet studium, som jeg ikke vil gå i detaljer, men, men bare for at give fornemmelsen af, at man også kan se indviklede, Mentale fænomener, som at formulere sprog, og der benytter man en særlig psykologisk test i det tilfælde. Og så kan man se, hvilke områder af hjernen, der i særlig grad aktiveres, når man foretager denne, øh, dette studium. Og øh, det er nogle andre, og som sagt er det teoretisk ekstremt interessant, men det kan jeg ikke nå at gå i detaljer med her. Og, når man fik den viden, var det selvfølgelig, at vi psykiater sagde, at nu må tiden være kommet til at studere de svære psykiske lidelser. Og vi har i særlig grad kastet os over de svære depressioner. Og det, I ser her, det er nogle kriterier for, hvornår man er deprimeret. Man skal i flere uger have været nedtrykt, ikke haft lyst til noget, ikke interessere sig for noget, træt, ingen energi nedsat selvtillid og skyldfølelse. Man dur ikke til noget. Selvbebrejdelser. Livet er ikke værd at leve. Man har tanker om selvmord. Man kan ikke koncentrere sig selv. Lette opgaver virker uoverkommelige. Man sover dårligt og overfladisk og vågner op og har det forfærdeligt om morgenen og taber sig i vægt. og mange mennesker, ja for dem er den så udholdt i den tilstand, at de tager sig af dage desværre. Nogle af vores første studier under professor Paul Hvidebæk, Øh, blev foretaget med det, med det formål at afklare, hvad der kunne være galt i hjernen, hvis jeg siger det populært, ved svære depressioner. Og til vores store overraskelse fandt vi et område dybt inde i hjernen, som hedder Hippocampus. Og da vi først så det, så tænkte vi, Nå, fordi det var der på det tidspunkt ingen, der er særlig interesserede sig for. Så begyndte vi selvfølgelig at sætte os mere ind i det. Vi vidste jo fra vores børnelærdom i studiet, at Hippocampus har noget med hukommelse og også noget med grundstemning at gøre. Men det viser sig, at det er et overordnet stressregulerende center. Og det vil sige, at vi begyndte pludselig at forstå, for at det vidste man, at mange mennesker udviklede jo depression i relation til stress og belastning. Og det er måske noget i organismens stressregulation, der var gået galt. Og en masse andre studier har vist, at der kan dannes nye celler under behandlingen, øh, også i hippocampus. Men desværre også, at der hos nogle patienter som har et langvarigt svært forløb, sker en skrumpning af hippocampus. Så forskning i øjeblikket er meget, meget hot omkring, hvad det er, hippocampus gør, fordi vi håber at finde nogle midler, der kunne hindre netop, at depressionerne bliver kroniske, som de bliver hos 10 procent af patienterne. Så det var et andet meget fascinerende fund, også overraskende. Og hvad nu det? Ja, det er et strukturelt studium, hvor I ser en hjerne, og der sat en pil ved nogle hvide pletter, for de hvide pletter skal man jo helst ikke have i hjernen. Og det var også noget, som man tilfældigt fandt, at man begyndte at bruge de teknikker. Og til ens overraskelse, at mange normale mennesker også havde ikke så udtalte hvide pletter, som her ved pilen, men dog mindre udtalte. Og til synligheden spiller det ikke den store rolle, med mindre de sidder fortil i hjernen, øh, som er en vigtig del i vores personlighed og vores evne til at planlægge og strukturere. Der skal man ikke have dem. Men hvorfor får man sådan nogle hvide pletter? Ja, det er karskader. Og så opdagede man pludselig, at der var en helt ny depressionstype, som skyldes overforkaltning. måske en livsstilssygdom. sygdom. Også tobaksrygning, som har mange skæbner på samvittigheden, også bidrager til denne lidelse. Og her ser I et af de mest fascinerende moderne teknologier øh, i fuld udblæsning, hvor man kan se ledningsbanerne tegnet her med farver. Der er selvfølgelig ikke farver i virkeligheden. Og der vi, det vi fandt ud af i nogle studier, øh, som vi stadig udforskede, det er, at hvis man havde disse små hvide lesioner i den første del, så var det meget, meget uheldigt. Men andre dele spillede det ikke så stor en rolle. Det vil sige, at vi kan også bruge det til at hjælpe folk, men hvis ikke de bliver raske, hvad, hvad er chancen for, at de bliver raske? Skal jeg søge førtidspension, for eksempel? Det har nogle væsentlige konsekvenser. Og det har så ført til, at vi i dag kan tilbyde en langt mere grundig undersøgelse. Det er lidt teknisk. Der står klinisk undersøgelse, neuropsykologisk undersøgelse, neurologisk scanning, laboratorieundersøgelser og genetiske undersøgelser. Men tit har man hørt, at psykiske lidelser var noget helt andet, der ikke kunne udforskes på samme måde som læmmelige sygdomme. Og hvis der havde stået hjertesygdom, så havde det været nøjagtig den samme figur, man havde lavet. Og det er en specialiseret funktion som gør, at vi i dag kan lave langt bedre diagnoser, stille bedre diagnoser, end vi kan. Og jeg er vokset op i en tradition, hvor der var en modsætning mellem psykologisk behandling og psykofarmaka. Jeg har allerede berørt, at hvordan vi interesserer for det psykologiske, også selvom man er også interesserer sig for psykofarmaka. Og det vi ser i de her år, det er, at psykoterapi og psykofarmakologi bliver helt anderledes integreret på basis af den viden, man har om, hvordan hjernen fungerer under sygdom. Det gør, at man kan også lave en langt mere præcis psykoterapi. Og øh, det er meget vigtigt at sige til patienterne, at der er ingen modsætning mellem medicin og psykologisk behandling. Det er to forskellige måder, som vi tit bruger ved at kombinere dem, så får man det bedste ud af det. Og nu vender jeg tilbage til figur, og Nogle kan sige, at har vi ikke set den før? Og jeg kan ikke gå i detaljer med det her, fordi jeg er bange for, at så går tiden. Men på den anden side, I skal lige vide, at der er også udsigt til, at vi får en helt anden behandling, som er afstemmer nøjagtigt ved ens personlige særpræg. Og det er fordi, man kender mange af de gener, de arvelige, øh, arvematerialer, som koder for en række af de processer. Og der har man fundet nogle variationer, som gør, at mennesker med særlige variationer er særligt sårbare over for stress. Og det kan få en utrolig betydning fremover forebyggelsesmæssigt. Men man kan også vælge medicin, der har stor effekt og få bivirkninger øh, ud fra øh, øh, nogle af disse studier og det er et fantastisk fascinerende område øh, som vi også under Ole Mors ledelse på vores center følger meget, og det er et hot område i, i internationalt. Jeg har kun forsøgt at give et lille overblik over nogle af de utrolig spændende områder. Men og jeg har nævnt skizofreni, jeg har nævnt depression, der er mange andre lidelser. Og øh, jeg havde fornøjelsen at være med til at redigere en lærebog i klinisk neuropsykiatri fra molekyle til sygdom her sidste år. Hvor vi netop forsøger at øh, give et overblik over, hvor meget der er sket i de sidste 50 år. For, jeg vil godt ende med noget, som er det måske det allervigtigste, denne forskning har givet. Den er man nemlig med til at afstigmatisere psykiske lidelser, det vil sige til at nedbryde de mange myter og fordomme, som øh, omgiver psykiske lidelser, som altid har gjort det. Øh, man har sagt, at psykiske lidelser det var selvforskyldt det primært var samfundet eller det var overnaturlige øh, onde kræfter eller og man har også sagt at det kunne ikke udforskes det var alt for specielt. Jeg håber med det her at kunne øh, sige at det er en sygdom som man kan udforske fuldstændig på linje med alle og at de senere års forskning har givet en optimisme der gør at man også kan glæde sig over at vi kan blive bedre til at diagnostisere, og behandle og forebygge end vi kunne. Men der er meget meget langt igen. Hjernen er ekstremt kompleks, og der er forskningsopgaver for de næste flere hundrede år.